er grim i munden. Du har en beskidt mund, det kan jeg godt se. Mads, er lidt mere inde på dit felt igen måske? Ja, som... Flutex 5. Nej. Nå. Hvad hedder gå i Bygaden i Silkeborg? Den kunne godt hedde Nygade. Det er rigtigt? Ja. Martin, hvad hedder den i Randers? Jeg ved ikke. Er det så dumt? Jeg sagde, det er dumt. Gigas. Gigas. Gigas, det hedder Storgade. Storgade. Tak, Martin. Nå, knæft du. Og godt lide. Fat, man går nok på åbning og soja. Det er det ikke. Nej, det er fisk. Den kan jeg godt lide. Det er god nok. Det er ikke umuligt. Det er et spørgsmål til dig. Hvad hedder malerens favoritmenu oppe på Bakkegrillen? Nørrebro Bakke. Ja, det vil jeg godt. Ja, det er ikke min favoritmenu, det er bare min menu. Din menu? Det er bare det hele? Ja. En af hver det hele. Og så dobbelt op på de røde. Skal jeg sige det? Ja, må gerne. Nå, det er en masse hotdog uden sønderbeholder og sådan en cheeseburger. Ja, han får en ekstra trap så. Ja, det er meget. Jeg kan godt tage en med ham. Jamen, så kommer jeg så til dig nu. Det er så lidt mere... Noget med Martin gør. Ja. Hvor mange kalorier er det i sådan en menu der? Nok. Jeg ved ikke. Er det noget, du har undersøgt? Nå. Jamen, vi siger... Jeg har ikke et begreb. 241. Men det var tæt på. Så 241.000. Så. I begge to tapser, I må begge to lige drikke en shot her. Ja. Ja, det er godt. Godt. Ja, skål. Skål, drenge.